Når du har valgt en laminatbordplade, kan du lade dine fingre spadsere en tur på et vestjysk kvalitetsprodukt. Overflade og kanter limes på pladen med en særlig purlim, der holder til store mængder vand og høje temperaturer. Bordpladen laves en ad gangen og efter dine mål og dine ønsker. Og med en sikker hånd og et sikkert blik for kvalitet. Tvis Køkkener. Dansk kvalitet siden 1952.